Ryan. Jeg møder ind til tiden, for jeg skal have noget viden. Jeg gør alt, hvad min lærer siger til mig. Jeg tager computeren frem, og det er med det samme. Afleverer før, at de andre er i gang. Jeg er altid klædt et smil, og byder ind i team. Men hver lærersdom vil jeg i hvert fald mene. Så gå den samme vej, vær god faglig som mig. Og lave alle opgaver, som din lærer giver til dig. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, lidt idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, lidt idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. Hey boys, skal vi have en dag? Nok du ved jeg der ej, har lært af Nikolaj, at de er fyldt med nikotin, og de kan dræbe dig. Det eneste jeg vil have, er en dejlig skoledag, med masser af læring, så jeg kan passe på mit velbehag. Så smut nu i en fart, det er ikke særlig rart, at du skal tage snus tæt på mig og spille smart. Jeg finder en lærer, de slader til din mor, så du får sur restje. Hvem er nu den store. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, lidt idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, lidt idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. Prøv at høre, hvad jeg siger til dig. Kan du se at komme ind med dig for at pjekke? Det er et kæmpe nej. Du får fravær og går glip af en lige store leg. Og energidrik, det vil jeg heller ikke have. Christian siger, det lort, det smager af. Så hvis jeg skal have noget, så kan det være vand. Ellers så ender jeg bare i en ukoncentreret tilstand. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. For vi er lærernes dreng, vi gør alt, hvad de vil have. Møder ind, afleverer, dukser af. Møder ind, idiot. For vi har mange ting, vi skal nå. Hey boys, skal vi have en dag? Nej, vi skal sgu ikke. Jeg har sket en leg. What's up guys and welcome to this channel.